Hej, vi er 2 8-årige, og vi har gennemført dette Call of Duty Black Ops og et spil, som hedder Kane of Lynch Dark Days 2. Det er mange, der siger, at det er rigtig voldeligt, men fysisk, nej, der er sådan lidt krystuller for hovederne. Og det er et sabotørspil. Det er sabotør. Men mod nazisterne i 2. verdenskrig bomber ting. Og dette er Red Dead Redemption Undead Nightmare. Det er et spil med John Marston, ham kender jeg sikkert fra Red Dead Redemption, som er her. Han kæmper imod zombier og bliver selv til en zombie til sidst. Og så har vi jo Red Dead Redemption, som nogle af jer sikkert kender. Det er slet ikke fysisk voldeligt, men lidt er det jo. Men er sådan cirka en cowboy. Og så har vi sidst, men ikke mindst, Mafia 2. Dette er et spil med 14 missioner. Nej, 15. Okay. Men det starter med, at man ikke er mafia, men man ender med at være mafia. Så det er meget fysisk, sådan nærmest strategispil. Det er det. Godt. Det var så alt, hvad vi havde.